Godt gjort, drenge. Men det var tæt på. For tæt. Den lille tøs. Åh, smartere end jeg troede. Åh, med den fart, så har han kysset hende før solen i gang. Det er på tide, at Ursula tager sagen i sine egne hænder. Tritons datter bliver min. Og så vil jeg se ham sprælle. Jeg vil se ham vride sig som en orm på en krog. Erik, jeg mener nu, en pige af kød og blod er langt bedre end en drøm. En varm og kærlig. Og lige foran